Velkommen til Unibet TV. Der er kamp i Superligaen, som altid her, når weekenden kalder. OB møder OB. Et hold, som er lidt i krise, nemlig OB mod OB, som fører ligaen, men altså tabte i sidste runde hjemme til Randers. Per Svisen kigger på odds på kampen. Jeg går ud fra, at OB er favoritter, men hvor store favoritter er det egentlig, når man kigger på oddsene? De er ikke så store favoritter, som de burde være. Jeg vil sige, du kan stadig få over 2 gange pengene på en OB-sejr. Det er jo ikke så tosset. De har mødt hinanden 2 gange tidligere i år. Begge kampe i Aalborg med en udgjort nullert i den ene, og så en smal 1-0-sejr til Aalborg i den anden. Et OB er så dejligt uforudsigeligt, så vi ved ikke rigtig, hvad det er for et OB-hold, vi får på banen her. Ikke? Er det et OB-hold, der ligesom kan matche OB'erne og finde de rigtige våben, eller er det det der OB-hold, som falder sammen som dårlig soufflé? Men hvad så med OB? Altså, jeg synes, vi skal holde fokus på gæsterne først. De tabte til Randers ugen før, der vandt de over Viborg, hvor der blandt andet var et rødt kort til Viborg, som var med til at hjælpe dem lidt på vej. Jeg synes, hvis jeg sådan personligt skal se på, nu har jeg så 3 af de 4 halvleje, så synes jeg ikke, de spillede så godt, som de har gjort tidligere sæson. Viborg måske ikke den bedste modstander at måle sig mod. Og nu altså måle sig op mod. Jamen, er der ikke sådan, at der er ved at hvile en forbandelse over den der førsteplads? Så lang tid klubberne jager førstepladsen, så spiller de helt vildt fantastisk. Og så snart de så når op på førstepladsen, så begynder gummibenene ligesom at komme. Og vi har set det samme fænomen med Midtjylland. Et eller andet sted virker det som om, at Midtjylland har det bedre med at ligge og jage. Og det samme med OB. De har det følelsesmæssigt bedre ved at jage førstepladsen, end ved at ligge på den. Jeg ved godt, at de gerne vil ligge på den, når vi slutter sæsonen. Og 5 måneder. Ja. Men hvis du kigger på kampen, du siger, OB svage favoritter, er også sådan den, du har fedus til, hvis du selv skulle lægge pengene? Dybt indenunder og så sige, ja, det har jeg faktisk. Fordi OB har mange flere facetter, og de har meget mere drive i deres spil. Deres topniveau er bedre, end det OB kan præstere, vil jeg mene. Jeg sad lige og kiggede lidt på statistikken for det seneste kampe. De har det rigtig svært, OB, når de møder OB. De har ikke vundet odenseanerne i 9 seneste opgør mod OB, der har været et par uger gjort undervejs, men altså 9 kampe i træk, hvor OB ikke har tabt til OB. Som jeg sagde, 0-0 i første kamp i år, 1-0 i den anden kamp i år, begge kampe i Aalborg. Så altså ikke så mange mål, men går vi lige præcis et år tilbage, april måned 2013, der blev den 4-3 til OB i Odense. Er det 2 hold, der kan give sådan et festfyrværkeri af mål, eller mangler OB både noget offensivt og vil hellere bakke defensivt? Jeg synes, at de har passet på det mål rigtig, rigtig, rigtig godt de sidste par uger. Hvad forventer du sådan en målscoremæssigt? Altså, ønsketænkning vil selvfølgelig være et festfyrværkeri og et brag, og en af de der kampe, hvor man siger, okay, sådan en 4-2-sejr til OB. Jeg tror måske, at det er lidt mere ønsketænkning. Det afhænger meget af, hvor godt OB får organiseret sig. Om de får lukket ned for de offensive våben, som OB har, og som er bedre. Og så må jeg sige, der er nogle spillere i OB nu, som vi havde regnet med skulle være profiler, og som af en eller anden underlig grund sidder på bænken, fordi der er bare et eller andet galt. Jeg ved ikke, om det er galt op i deres hoveder. Eller et eller andet fungerer i hvert fald ikke helt i Jordalen. Ligesom til sidst er OB 34 point, Sønderjyske med 28, understregen AGF med 29. Vurderer du OB som et hold, der med et par nederlag kan komme i nedrykningsfare? Nej. Det er det korte svar. Hvis man kigger på, hvordan oddsene på nedrykker er, så er der 4 reelle dumpe kandidater. Og vi har OB med i kalkylen, men vi giver 35 gange pengene på, at de ryger ned. Det er et long, long, long shot. Så det er de 4, altså Viborg, Sønderjyske, AGF og Vestsjælland? Ja, OB har ikke, de har ikke specielt meget mere at spille for i den her sæson, når det kommer til stykket. Så man kan så sige, det kan godt være, at motivationen måske er det, vi skal kigge på her. OB's motivation er at blive danske mestre. OB's motivation er sådan lidt, hvornår skal vi på sommerferie og CVM. Og tjene lidt penge til klubkassen i forhold til placeringspenge til sidst. Ja. Det bliver direktøren nok glad for. Vi fik lige også på OB, som nedrykker, det vil sige, den tror I ikke meget på. Men OB som mester, er de stadigvæk klare favoritter hos bookmakerne? Mm. Klare favoritter. 1,5 gange pengene. Midtjylland giver 2,70. Så det er sådan, springet er ikke sådan pokkers stort der, men altså, de har en point. De har pointene, og de har stillingen på deres side indtil videre, og så har vi de to københavnerklubber, der kommer halsende bagefter. Så mesterskabet for vores vedkommende, det havner helt sikkert i Jylland, så det er bare et spørgsmål, om det skal til Herning eller til Aalborg. Det får vi se. Nu er det i hvert fald første kamp, der gælder her. OB mod OB, hvor OB er altså ifølge Per, og bookmakerne er favoritter. Find ud af, hvad du har lyst til at spille på, som altid er adressen, altså unibet.dk.